Hej så. Jeg er her nu. Som jeg har skrevet inde på YouTube, så blev jeg overhalet af virkeligheden. Jeg har simpelthen ikke overskud til at både være vært på bikermotellet her og lave indslag. Det tager alligevel noget tid. Men jeg er her nu, og jeg har stadigvæk historier liggende. Men virkeligheden ser sådan her ud lige nu. Lidt kaotisk. Vores lejemål på Grøntorvet er desværre blevet sagt op for tid. Det er vi ked af, men vi havde fået et alternativ, som er endnu bedre. Bikermotel og bikergarager og biker-tv flytter nemlig herned i Carlsbergbyen i, efter min mening, et af de mest fantastiske lokaler, jeg nogensinde har set. Vi er så småt gået i gang herovre. Vi har et kæmpestort stykke arbejde foran os, og det gør vi, starter vi med i morgen. I morgen flytter vi alt fra Grøntorvet. Men vi har hegnet et lille stykke ind her, så der ikke er nogen, der kan komme ind og pille ved motorcyklerne. Her bliver der pladser. Alt det her bordhalløj, det kommer ovenpå. Og så kommer der motorcykelpladser her i alt omkring 10 stykker. Det er svært at se lige nu. Ovenpå her, der kommer der noget bar, lounge og hænge ud ting, musik og... Og på den anden side her, der kan man så lige, hvis man skal lave lidt større ting, trække motorcyklen over, og så har vi hele det stykke her henne af, hvor der kommer en filbænk inde ved vægen derinde, og så kan man ligesom stille maskinerne op. De her store nogen der, de kommer væk. Dem skal vi lige have pillet ned. Så der er sgu nok at give sig til her, og det er også, som vi har sagt tidligere, en af grundene til, at Biker TV har hængt lidt i bremsen. Virkeligheden har overtaget. Nu skal vi etablere det her. Det kommer til at tage et godt stykke tid, og meningen er også, at jeg skal have en version 2.0 af Bikermotellet klar per 1. maj. Men det er derfor, jeg har hængt lidt i bremsen på Biker TV. Men tak til de nye abonnenter og til de gamle, der stadigvæk hænger ved. Jeg skal nok komme tilbage. Jeg har masser af historier. God jul og godt nytår. Vi ses på den anden side. Hej!